kom til mig en dag og sagde, hør min ven, nu har jeg del af ned med gjort et røverkøb igen. Jeg har købt en dejlig ting, en rigtig prøjserbil, en hissig rust rød racervogn i ægte jubistil. Så pak din kuffert, Valdemar, og så tager vi afsted. Tag din gamle guitar og giv din mor besked. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, en 84 model med aluminiumsfæl. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, ud på ferietur. En lørdag morgen kørte vi med syd for Østerbro. Der skulle vi ind og tanke op, før bilen gik i stå. Vi fyldte bilen op med øl og olie og benzin, og fik en snak med en bondemand, der lugtede ramt af svin. Han tankede sin knallert op og tog sin syrhjelm på, og fulgte os på vej, da vi kørte sønder på. Og det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, en 84 model med aluminiumsfæl. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, ud på ferietur. Vi kørte ud af landevejen, og pilen viste 60. Med denne fart var bunden nu almindelig lidt tilfreds. Han flyg forbi os i en fart, og Arthur fik et chok. Han råbte, så din bundekæl, nu kan det være nok. Vi overhalede hinanden til sidst med 110. Men lige meget hvad vi gjorde, kom han igen forbi. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, en 84 model med aluminiumsfæl. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, ud på ferietur. Arthur var på randen af et nærmest sammenbrud. At vi gjorde af en velo, kunne han ikke holde ud. Han kørte ind til siden, helt ude af sig selv. Der lød en arig stemme, vil I slå med hjem? Det var den gamle bundemand, der råbte det fordi, da vi lukkede døren op, der slap han seler fri. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, en 84 model med aluminiumsfæl. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, ud på ferietur. Arthur blev i godt humør, vi fandt en resteplads. Vi har spillet på min guitar, og Arthur han tog bas. Og vi tog bilens frontgrill af og lagde den på et bål. For sådan skal det være, når man laver stegte hul. Solen den gik ned i vest, og nattergalen sang. Vi gik først i seng, da hanen gol for første gang. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, en 84 model med aluminiumsfæl. Det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, ud på ferietur. Ja, det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, en 84 model med aluminiumsfæl. Ja, det var mig og Arthur i Arthurs Vardur, ud på ferie, ud på ferie, ud på ferietur.